Så lige ind i zonen her. Ja. You ain't got any balls? Dutch time. Okay, go again. Jamen, så røg du down igen. Nej. Wow! Fuck, det så godt ud, jeg ved det. Wow! Jamen, det er kraft, det var. Åh, det så godt ud. Motorcyklen fløj bare helvede til. Fucking saved. Jeg blev nakket. Motorcyklen fløj langt væk. Ja, jeg blev nakket af eksplosioner. Ja, det gør de også.